Jamen, vi er en familie på 4. Vi har 2 drenge, som vi har adopteret, og som er meget forskellige. Noget af det, vi alle 4 godt kan lide, det er at spise god mad. Vi kan lide at sejle, vi kan lide at være på camping, eller ja, jeg ved ikke, ligesom alle andre familier kan lide, tror jeg. Noget af det, som jeg selv har gjort meget, det er, at jeg har restaureret huse, som vi har haft. Vi har flyttet flere gange. Og noget af det, som jeg selv har været slappet af med eller rekreeret med, har været at have praktiske opgaver ved huset. Vi havde et dejligt hus, som vi havde fået sat i stand. Vi havde nogle skønne genboer, som vi kunne løbe ud af ind hos. Jeg tror ikke, at mit liv var meget anderledes end mange andre kristne. Jeg tog til gudstjeneste eller til møde om søndagen. Vi læste Bibelen sammen som familie, og vi gik til gudstjeneste, og vi levede et helt almindeligt liv. Jeg rejste qua mit arbejde rejste jeg en hel del i Tyrkiet. Og i Tyrkiet mødte jeg mennesker, som har været helt tæt på nogen, der blev slået ihjel på grund af deres tro. Mennesker, som fortsatte med at fortælle om Jesus, og som talte om ham på trods af, at de blev forfulgt, og at det indebar stor risiko for dem selv og deres eget liv, og som modtog trusler for det, de gjorde, men de fortsatte med det. Og det gjorde et voldsomt indtryk på mig. Og jeg blev nødt til at stille mig selv et spørgsmål, som jeg ikke har kunnet slippe siden, der siger, hvis jeg virkelig tror på det, jeg siger, jeg tror på som kristen, hvordan kan det så være, at jeg lever, som jeg gør? Vi fik øjnene op for, og der var nogle steder, hvor der boede mange mennesker, som ikke havde lært Jesus at kende. Anker, min mand, havde fået en særlig forkærlighed for tyrkere, som smittede af på mig. Vi boede simpelthen ikke det rigtige sted i forhold til det. Og vi boede et sted i Hillerød, hvor et villakvarter, hvor det var danskere, der boede der. Der boede ikke nogen udlænding. Men samtidig er der mange mennesker fra Tyrkiet, som er flyttet til Danmark og kommet her og bor i Danmark, som aldrig har hørt om Jesus. Og det oplevede vi ligesom et kald fra Gud til, at de mennesker skal høre om Jesus. Der var ikke noget, som umiddelbart gjorde, at vi skulle flytte derfra, og det havde vi egentlig heller ikke tænkt, da vi flyttede dertil. Jeg arbejder som sygeplejerske, og jeg var på et hospice dengang, det var jeg rigtig glad for. Vi kunne have valgt at blive siddende i Hillerød i det gamle hus og sige, det tør vi ikke, vi bliver i det, som vi mener er sikkert. Men vi blev bare klar over og overbevist om, at hvis vi skulle forsøge at komme tæt på og møde tyrker og blive fortrolige med tyrkisk kultur og tyrker, der boede i Danmark, så er vi nødt til at bo et andet sted. Jeg tror, min far synes, vi var godt tosset. Nu var vi lige færdige med det hus. Og min mor, hun sagde, at det er altså den forkerte vej, fordi vi flyttede til et hus med 2 etager, og vi havde et hus i et plan. Så vi kunne jo kun blive ældre, synes hun, og det var vi jo sådan set allerede på vej til. Men vi havde det bare sådan, at vi kunne ikke bare bo der, og så have en anden drøm om at være et andet sted, sammen med nogle andre mennesker, som ikke kendte Jesus. Vi så hinanden i øjnene og sagde, vi tror, at Gud han kalder os til det her, og det kan godt være, at det i menneskeligt perspektiv ikke vil lykkes, men vi vil hellere sidde og sige, at vi forsøgte. Og det var det, der førte os til Ishøj. Vi forventede, at Gud ville gå med, fordi vi følte, at det var ham, der havde lagt det ind i vores hjerter, at det var det, vi skulle gøre. Og det synes jeg, det har jeg følt hele vejen, at han har gjort.
der har jeg synes, at jeg har fået lov at have en fred i, at det er her, vi er. Og vi har været rigtig glade for at bo her, og vi er rigtig glade for at bo her. Vi havde håbet også at få god kontakt til vores naboer, og det må vi jo bare sige, at det synes jeg, vi har fået. Jeg har lært tyrkerne, eller mennesker med tyrkisk oprindelse, at kende mennesker her på vores vej, som jo var fremmede mennesker for os for 2,5-3 år siden. Og det er blevet ikke bare gode naboer, men gode venner. Jeg har lært, dem jeg har lært at kende, har jeg lært at kende til nogle hjertevarme mennesker, som meget gerne vil være sammen med os. De holder af deres land. De holder af den kultur, de kommer fra. De holder af deres sprog, og de er stolte af det. Jeg kan ønske, at andre skal komme til at tro på ham, men jeg kan ikke få dem til at tro på ham. Det er kun ham, der kan gøre det. Men han elsker alle mennesker, og han ønsker, at de skal tro ham, så de kan være sammen med ham. Og vi har en drøm om, og et ønske om, at mennesker skal høre om det, skal lære Jesus at kende. Jesus, han har opgivet alt for mig. Han har forladt hele den himmelske herlighed og blev et menneske her på jorden, ligesom dig og mig. Det forlod han. Og ikke nok med det, han ydmygede sig selv. Han blev et menneske og døde for min skyld. Så han forlod alt, endnu sit eget liv, regnede han ikke for noget, for min skyld. Så man i modsætning til, eller holdt op imod det, så er det vand, at vi er flyttet fra et hus til et andet. Vi flyttede nogle ganske få kilometer, men han har gjort alt for mig. Og jeg er bare en tjener for ham. Jeg tænker, at jeg er blevet mere afhængig af ham. Mere afhængig af hele tiden at vide, at jeg er i hans hænder. Og det ved jeg er, men han minder mig også om det igen og igen. Og så har jeg jo også set min egen utilstrækkelighed og min egen synd. At jeg ligesom, nogle gange så tænker jeg bare lige lidt mest på mig selv, ikke? Altså. Jamen, jeg synes faktisk, at det Jesus han har gjort, det er blevet større. Han gav afkald på al den rigdom, han havde, og så kom han til jorden og døde for mig. Levede og døde for mig. Det er der ikke fortjent. Det er der ikke nogen mennesker, der har fortjent. Men han giver os det. Han giver mig det. Jeg sidder ikke og drømmer mig eller ønsker mig tilbage til den situation, jeg var i før. Jeg glæder mig over den anledning, jeg har. Jeg glæder mig over det fantastiske privilegium, det er at få lov til at arbejde og have fokus på det, som jeg har fokus på, og få lov til at dele de gode nyheder. Han elsker mig betingelsesløst. Jeg er hans barn, og helt betingelsesløst. Og det var enormt stort for mig.